Jamen, jeg glæder mig sindssygt meget til at vende tilbage til Elsk mig nat endnu en gang. For mig er det lidt min baby også. Det var det første, jeg lavede og fik lov til at være med i. Så det er sådan helt angstprovokerende, og virkelig sådan, jeg fik helt kriller i maven, da vi skulle have ind i dag. Så det bliver vanvittigt godt. Jamen, jeg tror, at sådan forestilling som Elsk mig nat, den kan blive ved med at køre, fordi vi bliver aldrig træt af 80'er musik. Altså, det gør vi ikke. Man bliver glad i låget af både af forestillingen og så også af musikken. Ikke? Den kan køre igen om 12 år igen, tror jeg. Altså, foråret 22, det er selvfølgelig fantastisk. Og det er åbent land, åben verden. Vi kan rejse, vi gør alt, vi vil. Det skyder vi selvfølgelig i gang med et brag af en 80'er musical, hvor man bare har brug for at komme ud og få en kold bajer og synge med på nogle sange og bare blive blæst af sted. Så det er 22. Sådan er det.